Hej og velkommen til video nummer 4 her på nemprogrammering.dk. I den her video skal vi prøve at gå igennem kontrolpanelets funktioner, så du kan lære, hvordan man skriver på sin blog, hvordan man uploader et medie, hvordan man opretter en ny side osv. Og vi kan lige så godt starte fra toppen af, hvor vi har en fane, der hedder indlæg. Og det er selvfølgelig her, at du skal ind, når du skal skrive på din blog, eller lave en ny kategori, eller ja, det er nok det i det store hele. Når vi går ind i kategorier, så kan vi oprette nye kategorier, sådan at vi kan dele vores blogindlæg op. Hvis nu for eksempel vi har flere kategorier på vores side, det kunne være en kategori om programmering for eksempel. Sådan der. Programmering. Og vi kopierer lige og sætter ind i titel. Sådan der. Og vi kan lave en beskrivelse. Det gør vi ikke nu. Så siger jeg tilføj en ny kategori. Og så har jeg en kategori, der hedder programmering. Det kan også være, at jeg skulle have en, der hedder noget om grafik. Nu har jeg to kategorier. En, der hedder grafik, og en, der hedder programmering. Når jeg så skal skrive på min blog, så kan jeg gå op og så tilføje et nyt indlæg. Og så kan jeg simpelthen sige, jamen det her, det skal så handle noget om programmering. Og her har jeg så mulighed for at sætte det ind i en kategori. Det kunne være noget om JavaScript, eller hvad nu jeg vil blogge om. Det kan være hvad som helst jo. Og så skriver jeg min titel, og jeg tilføjer min tekst her. Og når jeg så siger udgive, så ligger det automatisk i kategorien programmering. Så sådan skriver man på sin blog, og man kan eventuelt skrive lidt tags til. Det er sådan, man kan sige, programmering, det er sådan den overordnede kategori. Og tags, det kan være sådan noget, som også relaterer lidt til indlæget. Det var lidt om indlæg. Jeg tror, vi vil gå videre herfra til medier. Inde i medier har du mulighed for at tilføje nye filer i form af billeder, og det kan også være lydfiler, eller hvad det nu måtte være, man skal have på sin blog. Når man tilføjer et nyt billede og uploader det ved at sige tilføj ny her, så kan man gå ind og klikke på billedet her i medier. Og der kan man så give det for eksempel en alt-tekst. Det vil sige, det er den tekst, som billedet har i af beskrivelse i forhold til søgemaskineren, som også er en god idé. Nu kan jeg bare skrive blomst her. Og jeg kan lige sige opdater medie. Nu har jeg bare uploadet billedet ind i medier, så det er ikke på nogen side endnu. Så man kan godt uploade billedet uden at have det på en side. Man har ligeledes mulighed for at redigere billedet lidt. Hvis man klikker på rediger, kan du se her, at man har mulighed for at beskære det, og man har mulighed for at bruge de funktioner, som er heroppe i toppen. Og når man er færdig med at redigere sit billede, så skal man selvfølgelig huske at opdatere medie. Det letteste er nu nok, at man redigerer billedet, inden man uploader det. Når man skriver et nyt indlæg eksempelvis, så har man mulighed for at klikke på den, der hedder Upload Inset her. Og så kan man simpelthen uploade et nyt billede. Og så kommer det automatisk til at ligge inde i medier, så man har mulighed for at redigere det derinde. Og man kan også vælge at sige en fil fra mediebiblioteket. Og her kan du se, der ligger den blomst, som jeg allerede har uploadet her. Så det var lidt omkring medier, og her er det sådan til at finde ud af, at det ligger i en orden. Så er vi kommet til fanen links, og her har man mulighed for at tilføje links, som man gerne vil vise på sin side. Det er sådan, når man har siden, så har man noget, der hedder widgets. Det kommer jeg til senere, hvor man har mulighed for at simpelthen at trække de her links ind. Jeg skal lige prøve at finde den der. Så kan jeg trække den ind på en side. Nu siger jeg bare lige her. Og så siger jeg igen. Og der har jeg så mulighed for simpelthen at redigere den boks, der kommer frem på siden af de links, der skal være. Hvis nu jeg vil linke til noget andet end det der. Det her, det er noget, der ligger som standard, som er WordPress-relateret. Så hvis man vil vise noget specielle links eller skrive noget, så kan man altså administrere dem herinde under links. Fanen, der hedder sider herovre, det er der, man har mulighed for at tilføje nye sider til sin menu eller tilføje nye sider til sin hjemmeside, uden at de behøver at være i en kategori nødvendigvis. Og her har du mulighed for at skrive nogle ting og lægge billeder ind, og ligesom du har på en blog, men altså det fungerer ikke på helt samme måde som blogging. Her kan du arrangere siderne i en rangorden, som det passer dig, hvorimod blogindlæg, de står altid, hvor det seneste nye altid står øverst. Du har mulighed for at tilføje billeder selvfølgelig og tags og bruge alle de ting, som der er i editoren her. Det er sådan rimelig let at forstå, og vi kommer til, hvordan du tilføjer siderne til menuen lidt senere. Når du har skrevet noget nyt på din side og skrevet en titel, så skal du bare klikke på udgive,
Og der er mulighed for herover at sige, jamen skal det være en klade, eller skal den være offentlig, hvor man har mulighed for at sætte kodeord på og lægge den privat. Og man kan også udgive den først om 2 dage, eller om 10 år. Så man har mulighed for at redigere lidt herinde i os. Fanden kommentarer. Det her, hvor du administrerer dine kommentarer, det er sådan, at når man har en blog, så kommer der desværre også en del spam, blogging eller spam-kommentarer, undskyld. Og her har man så mulighed for at godkende dem, inden de bliver udgivet på bloggen. Man har også mulighed for at redigere, og man kan svare sådan lidt hurtigt herinde, i stedet for at man skal ud på sin egen hjemmeside og svare. Så når nu der kommer lidt kommentarer, så kommer der sådan en boble her, og så kan man se, at der er kommet en kommentar, man skal lige ind og godkende den, medmindre du har godkendt en før og sådan ting. Så det var lige kort om kommentarer. På fanen udseende er der lidt forskellige indstillinger. Der har den fan, der hedder temaer, og der har man mulighed for at installere nye temaer og aktivere andre. Det er ikke noget, man gør så tit, det er noget, man gør typisk én gang. Også fordi der er også en masse indstillinger, der følger med sådan et tema typisk, så det er ikke noget, man bare ligesom ændrer hurtigt løbende. Det er noget, man skal være lidt varsom med, når man har lagt indhold ud og har sørget for at ordne sit indhold sådan, som man gerne vil have det. Den fan, der hedder widgets, det er det her, man har mulighed for. Nu kan du se, vi har trukket den over, der hedder links. Det gjorde vi dengang, vi kiggede på fanen links. Og jeg kan lige prøve at trække kategorier over og sige gem. Og så kan vi lige prøve at gå ud på siden og se, om det skulle være kommet frem. Nu kan du se, her er linksene. Og her er de kategorier, som der er indlæg i. Nu er det så kun ikke kategoriseret, der er udgivet indlæg, så det er kun det, der vises nu. Men på den måde har man mulighed for at arrangere det, som er i den, som man kalder sidebaren herover i højre side. Jeg klikker lige på kontrolpanelet igen og siger widgets. Og jeg har mulighed for at arrangere dem også lige stand. Jeg kan flytte kategorier op, så jeg har links nedenunder. Og der kan være, alt efter hvordan dit tema er bygget, kan der være forskellige sidebars herover i højre side. Så det er sådan lidt, man skal prøve at lege lidt med at se, hvis nu jeg sætter en søgefunktion ind, jamen hvor kommer den så ind hen? Første photo widget område. Nu kan jeg lige skrive her, det er søg, og gemmer det, og jeg går lige op og klikker på nem programmering. Så kan jeg prøve at se, hvor min søgefunktion den kom ind. Den kan se, den kom ind lige der, under min indlæg. Så ved jeg det. Så på den måde har man altså mulighed for at ændre lidt. Der ligger nogle forskellige standard widgets, man kan trække ind, og så har man den, der hedder tekst, hvor man har mulighed for at sætte almindelig HTML ind, og almindelig tekst kan man også skrive og billeder osv. Så der kan man prøve at lege lidt med at flytte nogle ting ind på siden og se, hvordan det kommer til at passe. Den fan, der hedder menuer, det er der, du administrerer din menu typisk. Det er noget, der er kommet til i siden WordPress 3.0, så det skal selvfølgelig være en ny installation for, at det virker, som det skal. Her kan du se, det er menuen, vi har her. Og som det er nu, hvis der ikke er vist noget, så viser den bare de her 2 ting. Så kan man tilføje en ny menu. Hvis jeg klikker på menuer her, og siger tilføj menuens navn, nu kalder vi den bare topmenu. Og siger tilføj menu. Så skal man typisk ind og sætte den, altså sin primære menu, det skal så være topmenuen. Det kan være flere faner her, men man kan godt have 2 eller 3 menuer. Nu det her tema, som er installeret, der er det kun den ene her. Så har man mulighed for simpelthen at sige, jamen, hvad vil du have ind på din side? Nu tager jeg bare og siger, det er så mine sider og mine kategorier, og jeg kan sætte brugerdefinerede links ind. Jeg kan sige tilføj til menu, og så kommer den ind i menuen i stedet for, så er det kun eksempelsiden, der ligger i menuen nu. Nu kan jeg sige gem, og så kan jeg gå ud og kigge på siden. Så er det kun eksempelsiden. Så på den måde har jeg mulighed for at arrangere det indhold, der er i min menu. Sådan der. Så har vi en fan, der hedder temaindstillinger, hvor man har mulighed for at ændre den sidebar, flytte den. Det er kun i det her tema. Det kan godt være anderledes fra, hvis man uploader et andet tema end det her, som vi lige bruger nu her. Så det kan godt være lidt anderledes. Men det her tema, der kan man se, hvad for nogle muligheder der er for at sætte en anden baggrund ind, og en anden topbillede der har du mulighed for at sætte ind også, og du kan vælge nogle andre og sådan noget. Og det er jo meget lækkert, så man har mulighed for at tilpasse det til det projekt, som man nu gerne vil blogge om, eller man vil gerne i hvert fald vise på nettet. Den fan, der hedder editor, allernederst i udseende, det er her alle skabelonerne ligger.
alle filerne, temafilerne, som man kalder dem. Og der skal man selvfølgelig være lidt forsigtig med at rette, hvis ikke man kan kode. Så det vil jeg ikke komme nærmere ind på nu. Det var lidt omkring udseende og den fane.